Geopark Odsherred er hjemsted for en enestående geologi og natur, der har sine rødder i den sidste istid. Da ismasserne slap deres greb og klimaet blev mildere, holdt planter, dyr og mennesker deres indtog i det bølgende landskab, som isen havde formet. Landskaberne, jorden og havet var dengang og er til stadighed forudsætningen for menneskets liv og virke i området. Der er således en lige linje fra landskaberne til vores rige kulturhistorie, der rækker mere end 10.000 år tilbage i tiden. Synlige i landskaberne er især de mange gravhøje fra bronzealderen. Landskaberne har også fundet vej til kunstneres lærreder, og jorden bliver i høj grad anvendt til landbrug. Landskaberne er med andre ord udgangspunktet for alt andet. Rent geologisk er det særlige ved Geopark Odsherred de 3 Odsherredbuer. Især Værhøjbuen er et skoleeksempel på et landskab skabt af isen. Sammen med havets erosion af istidens landskab og transport af materialer til opbygning af nye landskaber, er Værhøjbuen det, der gør geologien i Geopark Odsherred helt unik. Geopark-begrebet er ganske nyt. I starten af 00'erne blev først European Geoparks Network og siden Global Geoparks Network etableret for at beskytte og formidle vores geologiske arv og geologiske mangfoldighed samt understøtte bæredygtig udvikling. På verdensplan er der i dag over 100 geoparker. I 2014 blev Geopark Odsherred som den første i Danmark optaget i det internationale netværk af geoparker under UNESCO's beskyttelse. Vi inviterer dig til at tage på opdagelse og nyde landskabet, kulturhistorien, kunsten og råvarerne i Geopark Odsherred.